Mundtlig aflevering i matematik, modul C. Her ser vi en lineær funktion, og grafen fra en lineær funktion er en ret linje. Hældningskoefficienten afgør funktionens opførsel. For eksempel er a mindre end 0, er den aftagende, større end 0, er den voksende, er a 0, er den konstant. Og betydningen af b, hvis b er 0, er funktionen ligefrem proportionel, og grafen går gennem 0,0. Eksponentiel funktion. Her skal både a og b være positive tal. Fremskrivningsfaktoren er a for formlen y lig med b gange a i x, og den fortæller hvor hurtigt y vokser. For eksempel er a større end 1, er y voksende. Er a mindre end 1, er y aftagende, som vi ser her. Grafen skærer y-aksen i punktet 0b, og man kan udregne b, hvis man har punktet x1 og y1 på grafen, og a. Potensfunktion. En potensfunktion har denne form: y lig med b gange x i a, kan man kalde det. Og hvor definitionsmængden, eller de godkendte værdier af x, alle er positive tal. Et eksempel på en potensfunktion kan fx være svingningstiden for et pendul, hvor pendullængden er ubekendte. Betydningen af a i en potensfunktion. Er a større end 0, men mindre end 1, er potensfunktionen voksende med en stigende hældning. Er a mindre end 0, er potensfunktionen aftagende. Er a 1, er det en proportionel og lineær funktion. B i potensfunktionen går altid igennem punktet 1b. Og hvis man har et punkt x1 og y1 på grafen og a, kan man finde b med formlen y1 divideret med x i a første, eller x i a gange 1. Det var min mundtlige aflevering, matematik C, modul 6, Kenny Larsen.